Hej, jeg hedder Gabriel. Jeg er praktikant her, og jeg står i Store Heddinge og vil filme to her, der samler ind. Vi samler ind til Kræftens Bekæmpelse, og måden vi gør det på, det er, at vi stiller os for eksempel uden for en butik, eller går rundt på gaden og spørger folk, eller vi kan også banke på dørene, og så bare spørger folk, om de vil donere til Kræftens Bekæmpelse. Ja, hvordan er det gået med? Det er gået meget godt. Vi har tjent over 1000 kroner allerede på første dag. Sidste gang tjente vi 4.000, men nu er vi kun op på 1,5 cirka. 1,5? Ja, det er stadig godt nok. Ja, det er gode penge. Når I går rundt og spørger om penge og sådan, hvad tænker I så? Hvordan synes de andre mennesker, I spørger, hvad synes de om det her? De synes, det er en god ting. Ja. Fordi vi vil gerne støtte dem, men nogle af dem er også bare sådan, nej, vi har ikke tid lige nu. Mm. Og så siger vi til dem, for eksempel er der nogen, der siger, vi har ikke kontanter, så siger vi til dem, vi har også MobilePay. Og så ser de sådan ud i hovedet, at de faktisk bare ikke har lyst til at donere, men de vil bare gerne have en dårlig undskyldning. Så der er nogen, der er negative, og nogen, der er positive. Ja. Jeg vil gerne støtte Kræftens Bekendelse, så her har jeg nogle penge til at hjælpe dem med. Husk, at hvis I nogensinde kommer til at se de her to drenge, der spørger om penge, så vær sød og hjælp dem, for kræft er en meget dårlig ting, og vi vil meget gerne have hjælp. Tak for i dag.